Velkommen til Byens Naturskole, og vi har taget påsken lidt på forkant, lidt på sengekanten måske. Og jeg har simpelthen valgt at få min høne ind her, fordi påsken handler om at puste æg. Og det synes jeg er så hyggeligt. Og så har jeg fået inviteret en masse påskeliljer ind her, som jeg synes er så illustrativ og flotte, og også gør et bord, som hyggen kan være i. Og jeg synes, man skal gøre mere ud af det. Jeg elsker faktisk traditioner. Vi er et lille land med rigtig mange traditioner. Der er også nogle, jeg ikke bryder mig så meget om. Det handler ikke om religion, fordi det går jeg ikke så meget op i, men jeg synes, påsken, det er jo noget, religion gør. Men det skal programmet ikke handle om, fordi det interesserer mig ikke. Til gengæld synes jeg, det er sjovt, at man skal puste æg. Og derfor har jeg taget min høne med. Hun er selvfølgelig død, fordi jeg er jo konservator. Hun har lagt to æg her, og det er jo dejligt. De var ikke meget, de er udpustet, og det er jo sådan set det skal handle om i dag. Jeg lægger den ned, så hun kan roe trygt ud her. En tom snak. Det hedder måske en tom snak, man kommer ud af det æg. Der er ikke nogen lyd i hende mere. Hende har jeg fået af en veninde, jeg har, og hun siger, kan du bruge en død høne? Ja, det kan jeg godt. Så vil jeg lave sådan en lille kur her, fordi det giver også lidt hygge omkring det at holde påske. Og så har jeg fundet min gode ven, og det her bord er jo blevet brugt til mange ting, også i programmerne, og jeg er ikke bange for at stikke en nål i mit bord, fordi det er noget, jeg har fået af Broxø Gods, de her træ, har jeg sikkert sagt før, og det må gerne blive brugt til det. Den dag, det ikke hænger sammen mere, så kan jeg se, at jeg laver et nyt. Men min gode ven, nålen her til påske, er en god ting, og så har jeg ude at investere en formue i 5E, og det er jo det handler om, og der synes jeg, at man skal lave det med sine børn. At man, alle børn har jo en størrelse og en alder. Men jeg mener, at der må være nogen i Danmark, der har nogle børn, der er i stand til finmotorisk at kunne lave hul i et æg. Og det kan godt være lidt svært, men allerede der var den. Og det hjælper altså ikke med at lave et lille hul. Man skal lige lave 4-5 huller ved siden af hinanden. Sådan der. Åh, der var den. Og så lige køre rundt en gang. Nu er der opstået to huller, vi skal lige, og det er meget godt, fordi så er der mulighed for at fjerne midten. Åh, det er svært det der. Og så kører jeg den lige ned her, og så drejer jeg lige rundt. Og det er så den første indgang til altså, nu er der kommet et pænt. Altså, det er den størrelse, man skal gå efter. For at sidde og puste ud igennem et hul. Nu røg hovedet selvfølgelig af, det er klart. Så skal jeg bruge lidt mere. Så får jeg den ene finger, det vil jeg ikke have. Men det er størrelsen, man skal bruge, for så bliver det altså et meget hårdt pusteri, man skal i gang med. Så bliver man meget rød i ansigtet. Det her er brugbart, og det er det, man synes, det er det, jeg synes, man skal gå efter. Og så kan man male dem. Nu står der jo fint tryk her, som fortæller noget om, eller der står en nummerplade ligesom på biler. Men det kan man jo bare male over. Men det er det, vi skal lave. Og hønen ligger ikke flere æg. Af gode grunde. Den eksisterer sådan set ikke. Det er bare et par glasøjne og noget maling og noget græs ind i kroppen og noget stoltråd. Men det er hyggeligt at kigge på, og jeg synes, det giver sådan en god stemning. Så det er det, vi skal til at lave. Og nu venter jeg bare på med stor spænding, at jeg får, som jeg har set før, Sasha og hendes børn, Lærke og Louis hedder han, at de kommer på besøg. Og jeg venter på, at de banker på døren. Og det sidder vi med spænding og venter på. Og de ved ikke, de skal se en død høne, der har lagt æg. Det passer jo ikke. Men de synes, det er sjovt. Louis har lidt svært ved at forstå, selvfølgelig fordi han er så lille, men Lærke synes, det er morsomt. Og det er jo dem, jeg så dem lave fasankød og sådan noget. Så jeg glæder mig til at møde dem igen, og så er der købt jordbær ind til dem, så de kan hygge sig. Og sådan er det. Jeg lægger ægget tilbage, så Lærke kan få lov at puste det her ud. Så jeg venter med spænding.